Brdr Willemoes blev startet i 2005 af min bror Rolf og mig. Sidenhen er firmaet vokset. Vi leverer totalløsninger inden for alt i skovbrug. Vi har fokus på kvaliteten i vores arbejde, og det får vi igennem tæt samarbejde med dig som kunde. Vores mål er at give dig den løsning, som tilgodeser både dine ønsker og skovens sundhed. Vores arbejdsområde kan for eksempel være udtynding i alle typer skov, flishugning, klargøring til planten, herunder ringknusen og rodfræsning, og tilplantning. Ring til os med Brdr Willemoes, hvis du har brug for rådgivning, eller se mere på vores hjemmeside.